Og nu begynder jeg faktisk at skrue mine forventninger mere op til dig, Mark, fordi at når du leverer så høje standarder hele tiden, så er nærmest 1 kilos vægttab på ugenlig basis for dit vedkommende, det bliver nærmest skuffende i fremtiden, fordi du leverer så høje resultater, som du gør lige nu. Siden sidst, at jeg har lavet den her vægttabsopdateringsserie, der har jeg lavet nogle vanvittige resultater. Og de resultater, dem skal vi kigge på i dag. Så skal vi ikke bare hoppe direkte til snakken om alle de sindssyge resultater. Det er simpelthen sådan, at sidste gang, at I så med på den her serie, der var jeg lige startet i forløb hos Heider nærmest. Jeg tror, jeg havde været der i en måned eller sådan noget. Og så kom den første vægttabsopdatering. Men nu, der er vi altså 4 måneder inde i forløbet. Og som altid, så ved I godt, at vi starter proceduren ud med at lige at kigge på, hvad har jeg spist, og hvad har jeg trænet, så kommer resultaterne til sidst. Så skal vi ikke lige hurtigt tage et kig på, hvad jeg har fået at spise siden sidst. Og det første, som I kan se her på skærmen lige nu, det er simpelthen min snacking. I kan se en kakao proteinshake, og I kan se en vanilje proteinshake, og I kan se en protein budding ned fra Netto, og I kan se nogle danske snackgulerødder. Og I husker sikkert nok Trixie, som har givet mig shoutout herinde på YouTube. Jeg har i lang tid kaldt ham for en kanin inde på Snapchat, fordi at han hele tiden åd de her gulerødder og sendte mig videoer af det. Og nu er rollerne bare byttet om. Jeg tror på den korte tid, jeg har gnasket i de her gulerødder, der tror jeg faktisk, jeg har formået at sende ham flere videoer, end han har sendt til mig. Og der var i et par uger, hvor det var, han ikke lavede andet end at sende de her videoer. Og nu har jeg så fået navnet Snorsnup. Og det kunne da heller ikke passe mig bedre, fordi det var min yndlingskarakter som barn. Jo, hov. Det andet billede, I kan se på skærmen nu, der kan man se 3 riskiks, mandler, en lille håndfuld, og vi kan se noget honningmelon. Vi kan simpelthen også se en hjemmelavet jordbærshake. Og bagved, der kan man faktisk også godt lige se en lille snert af noget, jeg også er begyndt at drikke helt vildt meget af. Og det er simpelthen State energivand, eller hvad man nu skal kalde det. Hvis der de kigger på billedet, der er på skærmen nu, så kan man simpelthen se, jeg har sørme fået tacos på et online vægttabsforløb. Livsstilsændring. Hvad sker der? Du spiser tacos. Det er da pisse usundt. Skal vi ikke lige hurtigt pause den der? I de her tacos, der er der selvfølgelig tacoskaller, der er avocado, der er barbecue sauce, der er hakket kylling, der er icebergsalat, der er peberfrugt, der er løg. Hvis vi så lige kigger lidt på min træning. Nu skal vi til det boys and girls. Så hvis vi følger med her, så er jeg ved at tage en chest press nede i podium her, og jeg kan eddernemlig love jer for, at den var hård for mig. Hold kæft, den hårde træning, jeg havde sammen med plov den dag. I kan også se det i mit ansigt. Hold kæft, hvor ser jeg presset ud på den her video her. Her er jeg simpelthen også ved at lave en øvelse, som I kan se på skærmen. Og jeg kan simpelthen ikke lige huske på stående fod, hvad alle de her øvelser de hedder. Det står bare inde på min app, og så hjælper den mig også med at tælle mine pauser og alt sådan noget der. Så det er egentlig forholdsvis easy for mig. Men det tror jeg egentlig, det var det, som jeg egentlig havde af sådan materiale for alle de måneder. Det er ikke særlig tit, at jeg filmer. Det gør jeg stort set kun, når jeg har plov med, og ham er jeg typisk med en gang om ugen eller en gang hver 14. dag. Men jeg tænker simpelthen lige inden, at vi kommer alt for godt i gang med snakkeriet, så skal vi til at kigge på, hvad siger vægten. 30,4 kilo, 1,9 kilo smidt, sygdom, mavesmerter, ingen træning, stadigvæk næsten 2 kilo smidt. Det er fucking hjernedødt. Det er virkelig fedt. Og vægten, den siger det, at sidste gang, der mener jeg, at det var lige omkring de 10 kilo, som jeg har smidt. Nu sidder vi tilbage, sådan cirka 4 måneder inde i forløbet, og det hele, det ser sådan her ud. Jeg har tabt mig 30 kilo og er nede på 128,5 kilo, mener jeg, der står. Skal vi tage et kig på målingerne fra sidste gang, at jeg lavede opdatering, hvilket vil sige i fredags. Lår, det er gået ned med 1 cm, sikkert flere siden I sidst så det. Der er jeg på måling 58 cm på lår. På maven, der er jeg 126 cm, og bryst er jeg 109 cm. Overarmen er 34 cm.
taljen er 117 cm, hoften er 110 cm, og ballerne er 112 cm. Energien, overskuddet og søvnindtaget og sådan noget er blevet markant bedre, og jeg lever i et liv, som er fyldt med god energi og et højt humør, og kan klare mange flere ting, end jeg kunne før, og har fået mere overskud og energi osv. osv. Og ellers i så fald er jeg jo blevet ansat i Mentor Fitness, så jeg vil jo altid være en del af Mentor Fitness. Så ja, der fik I den. I så fald, så var det alt, jeg havde til jer i den her video. I må meget gerne skrive, hvis I har været i gang med et vægttab for nylig, eller er i gang med et vægttab. Hvad lyder jeres resultater på? I så fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Husk at like den her video, subscribe og tryk på klokken, og så ses vi bare til min næste video.